Ja, jeg har jo Christina Urbach her, som er sangerinde, men udover det, så har hun også haft en hård opvækst og ungdom, kan man roligt sige. Men velkommen til dig, Christina. Mange tak. Glad for at kunne være her. Jamen, det var da så lidt. Altså, nu har du jo som sagt haft det lidt hårdt, kan man godt sige, fordi du kommer jo, altså, udenbart så lyder det som om, at det har været en drøm, sådan set, en dans på roser, fordi du kommer jo fra en direktørfamilie, hvor du ligesom opvokset med din mor og far og så videre, ikke? Og der kan man jo godt forestille sig, at penge, det var vel ikke nogen problem derhjemme, var det? Nej, det var det ikke. Altså, min far arbejdede meget, mm-hmm. og vi havde alle de materielle ting, som vi kunne tænke os, og ja. Vi var på ferie, charterferie 2 gange om året, og ja. Alt det der, man nu gjorde i en familie på 4. Mm. Ja. Så du var vel en af dem i klassen, som aldrig manglede noget af det, de måske mange andre kunne mangle? Ja, nej, jeg manglede aldrig. Nej. Men så var det jo et minus ved det, fordi så var det jo det der med, at din mor havde kræft, og din far, han kunne også drikke en lille smule og var noget hård i det. Kan du prøve at fortælle noget mere om det her? Med dine forældre? Jo, altså, min mor fik jo brystkræft, da jeg var 13, og havde brystkræft i 5 år, mm-hmm. indtil hun så døde, da jeg var 17. Hun blev 42 år. Og i den her periode, der... jamen, alt var meget hårdt, fordi at, selvfølgelig man ved, at det lakker imod den ende, man aldrig håber kommer. Mm. Men også... Min far, vi prøvede at komme til ham med, hvordan vi havde det også efter hun var død. Og det var super svært, fordi at jeg ved ikke om han kunne forholde sig til det, men det var i hvert fald sådan med, at vi skulle bare videre, og det var lidt noget pjat at føle sådan, som vi følte det. Okay. De følelser, jeg havde, de blev ikke rigtig anerkendt. Nej, de blev sådan set gemt væk. Ja, det hele blev gennem væk, inden i mig. Ja. Og det endte med, at bare for altså, at overleve og komme videre, at jeg blev mut og sådan, tom skal og udviklede angst, faktisk. Ja. Var det noget med, at du faktisk ikke sådan sagde ret meget i, var det 1,5 år eller sådan noget vildt? Ja, altså, det udviklede sig til, at det isolerede mig meget, og hver gang, at jeg prøvede at komme med det, jeg følte, så var det sådan, at der skulle lægge slå på det, eller blev lidt verbalt overfaldet, og fik at vide, hvordan man skulle tænke og føle. Mm. Og det gjorde, at jeg fik sved i håndflader, og begyndte at ryste, og altså, jeg fik angst af at ytre mig. Ja. Ja. Det var noget med, at din far, han arbejdede jo rigtig meget, så han tog afsted rigtig tidlig om morgenen, og var hjemme måske først kl. 23 om aftenen. Ja. Men du følte at stadigvæk, at det var... Du var lidt bange for, når han kom hjem, hvad der så skulle ske, ikke? Jo, altså, det var det her med, at der var en truende atmosfære, når han kom hjem, fordi enten fordi min mor synes, han måske arbejdede for meget, eller hun havde brug for, at han var der. Eller det der med, at vi tit, altså nogle gange kom man også hjem før kl. 11, ikke? Men så blev vi hævet ud til aftensmadsbordet og nærmest krydsforhørt, hvis man kan sige det på den måde, om hvordan tingene var gået den dag, og hvordan gik det i skolen og alt det der. Det er jo meget normalt, hvis man kan sige det på en måde, men man blev ligesom hævet ud af sin comfort zone inde på mit værelse. Det var min lille firkant, hvor jeg kunne føle mig tryg. Hvad så for eksempel, hvis det har gået dårligt i skolen? Var det så sådan, at han blev rigtig sur på dig, eller hvad? Eller var han forstående? Han havde i hvert fald, han spurgte i hvert fald ikke ind til, hvorfor tingene var, som de var. Okay. Han dannede sig en konklusion, og så fortalte han en løsning, i stedet for at ligesom arbejde med en hen imod løsningen. Okay. Hvis man kan sige på den måde, han fortalte mig, hvad jeg skulle synes. Altså, ja, altså det er jo nok, det er jo nok lidt en minus, vi også men nogle gange. Vi kommer bare med løsningerne. Ja, det er det, men, men når, det så, når man så føler, at man er forkert, når det ikke er den løsning, man føler. Ja. Altså, især når man er teenager, og man ikke helt er sikker på sig selv endnu, og prøver at holde fast i det, der er tilbage af ens familie, ikke? Fordi den blev splittet i atomer i de der 5 år. Ja. Så. Da din mor, hun så døde, der var det noget med, at det faktisk var en lettelse for dig, fordi at hun har haft kræft i mange år, ikke? Jo, 5 år, ja. 5 år, og der har det jo været stressende for dig i al den tid, fordi du vidste jo godt,
at hun nok skulle dø af det her kræft, men du vidste bare ikke, hvilket dato. Og så alle de her ting, der nu kunne følge med, fordi hun selvfølgelig også havde det skidt. Ja, jo, men det er rigtigt. Altså, de her 5 år, de var meget, meget stressende. Det var jo, jamen, jeg udviklede en spiseforstyrrelse, fordi at der ikke var kontrol på noget. Altså, det var det eneste holdepunkt, jeg havde, det var at fokusere på det her mad, og hvor lidt af det, jeg egentlig skulle spise, ikke? Mm. Så, så det tog rigtig hårdt på mig, hvor at, ja, det udløste så også ja, angstreaktioner og depression og ensomhed. Ja. Altså, ja, fordi jeg går alene med sådan, man føler det, og også igennem, at der ligesom ikke var nogen anerkendelse omkring det, man følte, så følte jeg også, at det var forkert, det jeg følte. Mm. At det var pinligt, og der var sådan set ikke rigtig nogen, der vidste i mange år, at jeg havde spiseforstyrrelse. Nej. Altså spiseforstyrrelse, var det der, altså, hvor man går ud og brækker maden op, eller hvordan? Nej, det er bulimi. Nå, det er bulimi. Ja, okay, nej, jeg ikke altså, det var sådan, altså i bund og grund, når jeg kiggede bare på et stykke rugbrød, så fik jeg det dårligt. Altså, jeg kunne simpelthen ikke spise det. Men har du styr på det i dag, så? Ja, det har jeg. Okay, så du kan spise almindeligt i dag? Ja, det for kan for du er jo meget slank, kan man godt sige. Ja, så. Men tak. Altså, jeg træner også meget, men jeg har fundet, det vigtigste, jeg har fundet ud af, det er jo balancegang. Hmm. Altså, for eksempel så spiser jeg ikke ret mange kulhydrater. Jeg spiser ikke slik og sådan noget. Jeg spiser en gang imellem slik. Ja. Men jeg spiser altså havregryn og rugbrød og ris og nudler og sådan noget. Sådan nogle faste kulhydrater, som er gode kornprodukter og sådan noget. Okay. Og så spiser jeg meget kød. Rigtig meget kød. Og, ja, det mætter jo også godt. Jamen, det gør det nemlig. Ja. Og det er jo også godt til at bygge proteiner. Altså, for at bygge muskler op af. Mm. Og så spiser jeg en masse grøntsager. Jeg spiser næsten aldrig salat. Gider ikke spise salat. Og du spiser næsten ikke aldrig salat? Okay, ja, det var næsten mærkeligt. Ja, ja. Ah, nej, salat det gør, at man aldrig bliver mæt. Og at, nej, det er også rigtigt, man bliver ikke mæt. Så craver du bare sådan på chips eller et eller andet. Det duer jo ikke, så er det jo. Men ja. Så har jeg jo fundet ud af, at så får jeg det dårligt. Okay. Og det er det der med at tage i opløbet et aktivt valg om at spise sig mæt i noget andet, inden man når til den der craving. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Så du er ikke en af de sunde, der bare spiser en masse grøntsager? Nej, altså, nej, jeg vil hellere bare have altså, en ren bøf, altså. Ja. Ja, fuldstændig. Ja, det er også godt, det er også godt. Og man bliver altså dejligt mæt bagefter, ja. Det gør man. Ja, ja, det gør man nemlig. Hvor meget kød spiser du så, når du så spiser kød? Er det bare sådan lige en enkelt bøf, eller kan du godt spise meget? Altså, for eksempel, altså, jeg kunne da sagtens spise 0,5 kilo kød, hvis det var det, for eksempel. Jo, sådan 500 gram kød der. Altså, lige øjeblikket, nu her under coronatiden, hvor man ikke kan komme fitnesscenteret, der var jeg min kæreste faktisk investeret i et træningsprogram. No. Samtidig med, at der også er en kostplan med den. Ja. Og der kan vi spise burger og hvad hedder det, kartofler. Og, altså, alt hvad der er normalt, altså spaghetti med jordbøf og sådan noget. Ja. Det bliver bare lavet med nogle bestemte ingredienser, så det er fedtfattigt og proteinrigt. Ja. Og ja, der må jeg jo spise 600 gram millionbøf om aftenen. Altså, det er jo 0,5 kilo over et eller andet. Ja, ja, okay. Ja. Det bliver man altså med af. Ja, det gør man, det gør man. Okay, så du går aldrig rundt og sulter dig selv. Nej, det gør Men det gjorde du så dengang, jo. Det gjorde jeg, ja. Der kunne godt gå 2 dage, hvor jeg ikke fik noget at spise. Hold da op. Ja, det er ret vildt. Men nu har du så valgt her at simpelthen cut din far. Det har du valgt her sidste år. Altså at sige, ja, at nu stopper det lige i hvert fald for en periode, ikke? Jo, og det har jo noget at gøre med, faktisk efter at min mor døde, der flyttede jeg jo hjemmefra. Og, og faktisk sådan, det var kun måske en gang hver 3. måned, at jeg sådan havde forbindelse til derhjemme, fordi det forbandt jeg med noget dårligt. Ja. Så ja, og så har jeg jo flyttet meget rundt. Nu bor jeg så i Aarhus, og har et stabilt sted at bo og sådan noget, og jeg vil ikke undvære alle de år, jeg har flyttet rundt, fordi jeg virkelig har blevet meget. Ja. men jeg fandt ligesom ud af, sidste gang jeg mødte min far, at der skete der sådan en verbal overhaling igen. Hvor at jeg ligesom fandt ud af, at jeg havde det så dårligt efterfølgende, at at jeg faktisk sagde til mig selv, det kan jeg ikke stå med til mere. Nej. Så jeg sagde til ham, jeg vil ikke se dig mere. Nej, okay. Og der, på det tidspunkt, der mente jeg faktisk for altid. Okay. Altså, men nu er der nærmest gået, der er gået 9 måneder eller sådan noget siden der, og jeg har faktisk ikke talt med ham siden.
Men altså, det er jo min familie, det er det eneste, jeg har tilbage nærmest. Det er min familie, min søster og min far. Så jeg overvejer at begynde at tale med ham igen. Men, men nu er jeg jo... Altså, det der brud der, hvor jeg sagde, så nu er det fandme nok. Det gjorde faktisk, at også både... Der er masser af ting fra dengang og så helt op til i dag, som faktisk er faldet på plads. Altså, at jeg er blevet forløst på en eller anden måde. Ja. At det har sættet fast i det forhold. Okay. Sådan at i det, at jeg trampede foden i jorden og sagde, det her jeg står, det der gider jeg ikke finde mig i, fordi man har jo ikke fundet sig i det, hvis det var en eller anden, man mødte i byen. Så har man fået ind på hovedet, ikke? Ja, men det er også lidt noget andet med ens forældre, ikke også? Det er en slægtning, altså, eller ens farmor, eller også fordi det er den sidste, jeg har tilbage, ikke? Altså. Så, men det gjorde, at jeg fik noget mere tro på mig selv, og at jeg begyndte faktisk, altså den der med at være mut og stille, og at det begyndte at forandre sig. Og jeg begyndte at tro mere på min sangkarriere og synge, og jeg havde fået udgivet en lille smule musik. Men nu har jeg rigtig, rigtig meget blod på tanden, og sådan, det kan jeg godt det her, altså. Jeg stole på min stemme og på min mening og på, på mig selv, ikke? Okay. Super. Jamen, det lyder da godt, at du har fået mere styr på de der ting, kan man roligt sige. Altså, jeg vil jo rigtig gerne have et godt forhold til min familie. Ja, selvfølgelig. Altså, det vil jeg jo rigtig gerne. Det tror jeg, alle gerne vil. Ja. Men jeg tror også, det handler om at på vejen lige at gøre op med sig selv, hvor man står henne i forhold til hinanden. Jamen altså, nu må vi da håbe, at der er nogen af de her, der har kigget med, at der måske også... måske sætte ind i den situation, du har været i, og måske også selv har oplevet noget lignende, måske. Og kan, måske drage lidt nytte af. Ja, der er nogen i en eller anden familie, søster, bror, morfar, et eller andet, som tynger en på et eller andet punkt. Ja, og så er dit gode råd, det er simpelthen lige cut dem for en periode. Ja, sådan lige finde sig selv. Hvor man selv står, hvad tænker jeg egentlig selv? For hele tiden at have en eller anden i baghovedet, der... Men det er ikke sådan, den der, du så måske skal mødes med din far igen, det er ikke sådan, at du tror, at så falder det hele tilbage i den gamle lynhurtigt. For det ser man også, du ved, hvis man har været lidt undertrykt igennem mange, mange år på grund af en person, så kan det virkelig være svært at skal møde den person igen, selvom man faktisk har fået bygget sig selv op. Så i det øjeblik, man møder personen, så falder det hele til jorden igen. Jeg tror, at det er super vigtigt igen at danne sig en forventningsafstemning med sig selv om, hvad man forventer. Fordi den store gennemgang, som man selv har været igennem op i sit hoved, den har modparten jo ikke været igennem. De er jo et eller andet sted måske stadigvæk den samme. Det kan man jo ikke vide, hvor meget de har tænkt over det. Men jeg tror, det er super vigtigt, at, sådan, hvad vil jeg så herfra? Altså, at man ikke går tilbage i den der med, om alting var som før, fordi det er det jo ikke. Og så finde ud af... hvad for et forhold man egentlig gerne vil have med den her person, fordi jeg har fundet ud af, at jeg kan jo nok ikke tale med ham. Jo, overfladisk kan jeg godt tale med ham om, hvordan jeg har det, men det har jeg nogle andre mennesker til i mit liv. Ja, men jeg kan jo godt måske tage i tvivl med, om jeg har en god dag der og hygge mig. Og så er det jo. Ja, altså. Så du finder den kast, der lige skal passe til... Ja, passe til den her person. Ja. Okay. Fordi jeg bliver jo skuffet hver gang, at jeg forventer noget, jeg ikke får tilbage. Så er det bedre, og den forventning, den bliver plantet hos nogle andre, som giver mig det, jeg har brug for. Ja, okay. Jamen, det var jo godt, Christina, at du lige fik fortalt om det her, så jeg vil sige tusind tak for det. Jamen, selv tak, Jørgen. Det har været super hyggeligt. Jeg vil da meget gerne komme en anden gang. Jamen, du er velkommen, Christina.